Og så... What's up? Så. Jamen hvad laver vi egentlig her? Sidder i en sofa. Det er kedeligt det her. Og vi... I dag så havde jeg lige tænkt, at Bro han lige skulle... Jeg ved ikke lige, hvad det her er. Ja, støtte nu. Nå, men jeg havde lige tænkt på, at vi havde tænkt på lige, at vi skulle mødes hjemme med mig. Ja. Der kom ikke nogen video ud, så vi havde sådan tænkt på, at det er selvfølgelig for sjov. Men vi havde, Bro han overvejer at købe et lille cam. Ja, så det er kamera. Fortæl lige, hvad det er. Det er fordi lige nu så vil vi godt indrømme, at vi optager med en iPad, og det er fuck dårligt. Ikke skriv i kommentaren, nej, hvor er det dårligt. Bare skriv, det er okay. Fordi at vi er begyndere. Vi er ikke særlig gode til at lave YouTube. Vi er ikke sådan de professionelle. Nej, men vi prøver, og vi synes det er sjovt. Nå, videre til det, vi skal lave i dag. Okay, vi skal bunde til en cola. Vi skal, det her er sådan en challenge day. Vi skal starte en ny serie, der hedder Challenge Day. Det er hver fredag. Nej. Hver anden fredag. Nej. Jeg er så Nej! Det skal vi gøre. Vi lover ikke noget. Nå, men det er nok værd, jeg ved det ikke, det kommer bare nogle tider, så ja. No. Vi starter bare, og vi skal starte med at bunde en cola. Og vi har 4 cola. Den er rigtig vild i dag. Der er nogen, der er glade. Så ja, lad os begynde med at bunde en scheisse. Jeg stoppe det her. Jeg tror, det er fedt med at kaste op i. Nå, men jeg henter lige hurtigt en lille spand og kaster på. Det er da også en pose, men det er også fint nok. Bare sådan ikke se. Nu er der en pose. Jeg hader bunde noget. Jeg ved ikke lige, hvordan vi skal ud. Ej, jeg har en super idé. Har du? Nej. Det er ikke mig. Jo. Genialt. Nå, okay, kom så, mand. Ja, vi skal... Taberen skal spise en chili. Så... Jeg taber. Får du være Det er jeg desværre også bange på. Jeg kan krydse. Okay. Er I klar? 2, 1. Ja, jeg sagde jo, jeg er dårlig til det her. Det mangler næsten ingenting. Jeg siger det ikke. Det er sådan sgu, der er en dårlig i min mave. Vi har det så dårligt. Det... Okay. Jeg vil kaste op. Vinderen. Det er Sebastian. Så det er aldrig gør det her. Ja. Så. Jeg har bundet, så er det en Pepsi her, men det er i hvert fald ikke det samme. What the fuck? Okay, jeg drikker bare lige det sidste. Ja, det gør sindssygt ondt. I skal ikke prøve det her derhjemme. Det lyder nok sådan, som om der er det med. Det er faktisk ikke. Det er skidesvært. Nu bunder jeg lidt. Nej, det kan jeg ikke. Måske. Nu siger jeg, har tabt. Vent. Det er ikke klart. Og nu får jeg sikkert sygt mange haters, fordi jeg var lart til det her. Det er lige meget. Okay. Det tog cirka 20 skud, der kommer. For os.
Men okay. Nå, men det vi gør nu, det er, at Du skal spise en chili. man skal gøre det nu. Ja. Okay, så... Så er der lige en chili til Kasper. Ja, den hælder vi lige til det. Så nu kommer der en lille reklame. Denne video er sponsoreret af Farven Hvid. Nu er det Kasper. Så, nu har jeg fået hentet en chili. Så skal du se den. Chili. Rød stor en, du skal spise den hele. Jeg får helt kuldegysning her. Så nu skal han sikkert i stykker, og jeg har mad at gøre. Der er flere kander. Der er resten ikke. Men ja. Jeg kan ikke købe det, den. Er han stadig? Nej. Er den ikke? Nej. Godt sikkert mig, jeg kommer mærke det her. Nu? Jeg kan se, Det er bare sjovt, fordi den er jo faktisk overhovedet ikke stærk. er det ikke? Hvor er den? Men hvor er det lugtet? Nu er det godt. Ja, det er tak til. Nej, det er glad. Eller, det er jo vand og dum! Det er godt. Jeg tror, han har det godt. Fuck, jeg er god til at placere det her. Okay, nu har jeg spist den der chili. Fuck, det var egentlig stærkt. Den var stærk. Det var virkelig. Den skal ikke... Jeg har fået slik af. Ikke af dem. Og det er sådan en blind chili challenge, fordi jeg har ikke engang selv købt den. Det er... Ja, jeg har fået en af min mors veninder til at købe den. En, der hedder... Ja, som jeg det er ikke... Jeg nævner ikke navnet. Men What the fuck? så det var alt for challenge. Vi ses.